Ja, så byder vi igen velkommen til L23'eren SY Helge. Vi er igen, ligesom sidste år, på cirka samme tid på vej over Hesselø Bugt. Vinden er helt fortræffelig. Lige i røven, havde jeg nær sagt. Så konservativt har jeg valgt at sætte den lille spiler, selvom vinden er nådig og retningen er god. Det er tidlig morgen, så jeg har tilberedt morgenkaffen. Den står klar her. Og vi har selvstyreren Ray til at styre. Og hele natten, der har jeg ligget lige bag ved en kæmpe stor Bavaria 37, som gik ud lidt før mig. Den ligger herude nu. Den satte først et sejl, rullegenoaen, og så passerede jeg den. Så syntes den måske, det var for pinligt, så valgte den at sætte begge sejl. Jeg ved ikke, om man kan se det på video, men jeg kan i hvert fald se det, at det ene sejl blafrer lidt. At det vil sige, genoaen i læ er storsejlet. Så vi må se, om de kan indhente mig nu med den sejlføring. Ellers så forventer jeg ikke at se noget selskab resten af turen. Der er nu ret præcis 30 sømil til Gilleleje, så vi må se, om jeg sejler videre eller gå ind der. Men her på Hesselø Bugt, der må man ligesom tage et valg, om man vil gå direkte over, eller om man vil tage den lidt længere tur langs kysten.